Hej og velkommen til Hverdagsro. Hverdagsro, det er min strikkepodcast her på YouTube. Og her handler det om garn og om strik, om god strikkekarma og strikkehygge. Lad mig starte med lige at præsentere mig selv. Jeg hedder Tina. Jeg sender til jer fra Midtjylland, hvor jeg bor lidt ude på landet med min mand og mine to børn og min lille hund. Du er landet her på episode 9 af strikkepodcasten. Til dig, der har set med før, tusind tak, fordi at du ser med. Det er så hyggeligt at have dig med, og det er så hyggeligt fællesskab, vi har herinde. Jeg er så glad for alle de søde kommentarer og konstruktive kommentarer, som I kommer med nede i kommentarfeltet. Bliv endelig ved med det. Jeg prøver så vidt muligt at svare på alle sammen. Så det håber jeg, jeg har gjort, hvis du har sendt en kommentar. Til dig, der er ny her på kanalen, velkommen til. Jeg håber, du har mod på at se med til slut. Det var cirka en halv time. Og du er i hvert fald meget, meget velkommen. Hvis du har lyst, kan du trykke på abonner, så får du besked næste gang, at der kommer en ny video. Det gør der typisk hver 14. dag. Og du er ellers selvfølgelig også meget velkommen til bare at se med. Jeg linker til alle de ting, som jeg taler om i den her podcast, og i øvrigt også i de tidligere, hernede i beskrivelsesfeltet, med et link ind til min blog. Min blog hedder hverdagsro.dk, og derinde, udover strikkerelaterede ting, kan I også finde et hav af hyggelige medopskrifter, hvis I er til det. Og ellers så er I selvfølgelig også meget velkommen til at følge mit strikkeliv inde på Instagram, hvor I kan finde mig som hverdagsro.strik. Det vil også være rigtig hyggeligt. Men velkommen til. Det er en strikkepodcast efter den helt vanlige model, nemlig hvor vi starter med at kigge på, hvad jeg har på af hjemmestrik, hvad der er røget af pindene siden sidst på de 14 dage, der er gået, og hvad der ligger i strikkekurven i øjeblikket og er ved at blive færdig. Og måske også lidt om, hvad der forhåbentlig kommer på pinde i løbet af de næste 14 dage. Lad os se, hvordan det går. Lad os ligge ud med og se på, hvad for noget hjemmestrik jeg har på. Blusen, som jeg har på i dag, det var en, jeg lavede sidste sommer. Og mange af jer kender den sikkert godt. Det er den model, der hedder en Misurina, som er lavet af Caitlin Hunter. Og for jer, der har fulgt med ind på Instagram i længere tid inden for strikkeverdenen, så flød nettet næsten over af billeder af flotte Misurina bluser sidste sommer. Jeg strikkede den i Drops Bell, og jeg lavede modellen en lille smule om, fordi modellen er i originalversionen faktisk relativt tæt siddende. Men i og med, at jeg strikkede den i Drops Bell, som er sådan et blandingsgarn af hør bomuld, som falder en lille smule tungt, så vil jeg gerne have, at der var lidt mere vide i den. Så det her tunge fald ligesom kunne gøre sig lidt bedre. Så jeg strikkede den lidt større, end jeg normalt ville gøre, og har derfor fået sådan en rimelig boxy model, om man så må sige. Det, der var lidt specielt for mig ved den her model, var, bortset fra, at den egentlig var ret sjov at strikke, men jeg var egentlig ret stolt af mig selv, for det var den allerførste opskrift, jeg lavede efter en engelsk opskrift. Opskriften findes ikke på dansk, meget bekendt. Det gjorde den i hvert fald ikke, da jeg lavede den sidste sommer. Så den var på engelsk. Og jeg tror da i og for sig ikke, den var specielt kompliceret. Men normalt, så vil jeg da sige, at jeg er rimelig habil til engelsk. Jeg har brugt det hver dag på arbejde i virkelig, virkelig mange år. Så jeg tænkte ved mig selv, at det kunne da ikke være det store problem. Men jeg læste den her opskrift, for jeg læste den faktisk igen, men jeg begyndte. Det er ellers ikke altid, jeg gør, men det gjorde jeg faktisk. Jeg kom til side 1. Jeg forstod ikke et hak. Jeg forstod ingenting. Der var så mange forkortelser, der var helt, helt fuldstændig ude i skoven for mig. Så det var virkelig et spørgsmål om at koncentrere sig maks, da jeg strikkede den. Alle forkortelserne er selvfølgelig fint beskrevet, så når man bare læser opskriften ordentligt igennem, så går det fint. Men jeg må indrømme for mig,
Selvom jeg både synes, jeg var habil til engelsk og en rimelig habil strikker, så var det altså det engelske i den her opskrift, var faktisk virkelig en udfordring for mig. Så det var en sjov udfordring, men det var helt sikkert en udfordring. Jeg synes, resultatet blev rigtig fint, og nu var det sidst på sommeren, da jeg strikkede den sidste år, så det var lidt begrænset, hvad jeg nåede at få ud af den. Men jeg tror, jeg vil få rigtig meget ud af den i sommer i år, hvis vejret ellers arter sig så nogenlunde. Allerførst vil jeg lige starte med at sige, som nogle af jer ved, i hvert fald jer, der har set med et stykke tid, så har jeg de sidste 6-7 uger kørt mit eget lille personlige restemaraton. Og det gik simpelthen ud på, at jeg vil ikke sige, at jeg gav mig selv et købestop, når det galt garn, men jeg har i hvert fald sat mig for, at jeg ville i bund med alle mine rester, inden jeg begyndte at kaste mig ud i nye projekter. Jeg er personligt ikke så god til det der med at have for mange ting liggende. Jeg vil egentlig gerne kunne argumentere for, at jeg skulle gå ud og købe noget nyt, når det gamle er blevet brugt. Og det er faktisk lykkedes. I sidste uge præsenterede jeg nogle lidt større ting, jeg havde strikket ud af nogle af de mange rester, jeg havde liggende. Blandt andet en mohair sweater og noget babytøj. Og i den her uge vil jeg gerne præsentere sådan de sidste krampetrækninger i mit restemaraton for at få tingene brugt. Og jeg vil lige også starte med at lægge ud med at vise jer, hvad der rent faktisk er tilbage i mit garnlager. Fordi det er jo ikke bare rester, det er simpelthen mit garnlager, hvad jeg har overhovedet. Og det kan faktisk nu være i den her lille kurv. Og ved I hvad? Altså for mig er det altså ret fantastisk. Der er lige til et enkelt lille projekt, måske en vest af noget chunky wool, jeg har, og nogle venter af noget mohair. Og så er det altså faktisk ved at være det. Jeg fik strikket det meste op, og jeg gav min søde nabo, der også strikker, en pose fuld af garn, som hun i øvrigt var meget glad for. Hun har små i familien, så mange af resterne var store nok til, at hun godt kunne få noget ud af det til nogle små størrelser. Så jeg er kommet i bund, og det betyder jo altså rent faktisk, at jeg godt kan tillade mig at begynde at fylde kurven op igen. Og det kan jeg rigtig godt lide. Men lad os se på noget af det, som er rådet af pindene de sidste 14 dage. Den første ting, det er en ting, hvor min mand sagde, skal de være så grimme? Ja, det er karklude. Og det er 7 karklude, som er strikket af rub og stub, hvad jeg havde af bomuldsrester. Rent faktisk ikke bare bomuldsrester, men også bomuld og hørblandinger. Alle de 7 klude her, og nu vil jeg ikke engang vise alle sammen, ja, det kunne jeg måske godt, men jo, det kunne jeg jo sådan set godt. Der er kun 7. De er alle sammen strikket efter samme opskrift. Jeg har slået 50 masker op, så har jeg strikket en kant, både for oven og for neden, af retriller, og det har jeg også gjort med de yderste 5 masker i hver side, og så ellers bare en dobbelt perlestrik. Så det er ikke den store videnskab. Alle kludene er strikket af en tråd, ganske almindelig 8-4 bomuldsgarn, og så en tråd bomulin fra Isager. Og det var jo fordi, at jeg strikkede, for jer der har set med nogle gange, så ved I, at jeg fik en sari bluse færdig for nogle uger siden. Sari var strikket i bomulin, som er et blandingsprodukt af bomuld og hør. Og jeg havde temmelig mange rester af det, som selvfølgelig skulle med i mit restemaraton. Så en tråd bomulin og en tråd bomuldsgarn. Jeg spurgte så herinde, eller jo, jeg spurgte sidste gang, om der var nogen, der vidste, om hør egentlig havde nogen egentlig sugeevne. Fordi jeg var selvfølgelig i tvivl om, når jeg nu blander det, kan de i det hele taget suge? Altså det er karklude, det er jo deres primære funktion. De skal ikke ret meget andet end at suge op i køkkenen. Og der var der nogen af jeres søde seere, der rent faktisk skrev, at ja, hør er rent faktisk endnu bedre til at suge, end bomuld er. Så bomulin skulle faktisk rent være ret perfekt lige præcis til at smide ind som følgetråd i en karklude.
Så det var jeg rigtig glad for at høre, for det betyder jo altså rent faktisk, at min klude formodentlig kommer til at fungere rigtig godt. Og i hvert fald vil blive et vældig farvestrålende indslag op i mit hvide køkken. Det eneste, de mangler nu, det er, at de skal lige ligge blød natten over i koldt vand. Og så skal de vaskes og tørres, og så er de ellers klar til at tage i brug. Jeg vil tro, at stort set alle dem, jeg har op i mit køkken i forvejen, jeg har en masse strikkede karklude og lidt ældre dato, der egentlig trænger til at blive skiftet ud. Jeg tænker egentlig, at jeg bare tager hele bunken og strider ud, og så ligger jeg de nye ind. Og så må det være dem, der tager slæbet de næste par måneder. Men jeg er vældig godt tilfreds. Jeg har ikke så meget som en meter bomuldsgarn tilbage i mit lager. Det skal selvfølgelig nok blive bygget op igen, mit lille bomuldslager. Men jeg synes, det er dejligt at komme til bunds i resterne. Det har jeg det altså. Det har jeg det bare rigtig godt med. Så det kan godt være, at min mand synes, at de måske ikke var det kønneste i hele verden. Men ved du hvad? Jeg har fået min rester brugt. Det andet resteprojekt, jeg gik i gang med for 14 dage siden, det var, jeg havde en del rester fra sjaler, jeg havde strikket af alpakkegarn blandt andet, og noget håndfarvet, og sådan de der bløde, ikke mohairgarner, men typisk de bløde alpakke merinogarner. Og så kom jeg i tanke om, at dengang coronaperioden ligesom startede for et års tid siden, der havde Annette Danielsen en samstrik inde på Instagram med et tørklæde, hun havde lavet. Og så vidt jeg husker, nu nåede jeg ikke selv at være med dengang, men så vidt jeg husker, så postede hun hver del, tørklædet består af 12 forskellige dele, så postede hun opskriften med et par dages mellemrum, så man kunne være med på den her samstrik. Jeg nåede som sagt ikke at være med dengang, så jeg var inde og købe opskriften på Ravelry på hendes side. Og det der er, her er tørklædet. Lad mig lige vise det her. Det har en lidt sjov facon, og det er som I kan se, det har det der lidt grafiske udtryk, fordi det er strikket af de her individuelle dele. Altså de er ikke strikket og syet sammen, de er bare strikket sammen, så man strikker en del ad gangen. Ja, det giver jo ligesom sig selv, ikke? Ja, okay, Tina, det behøver du så ikke at have sagt. Men det er som sagt strikket af de her dele. Det, der er sjovt ved det, det er, at det er faktisk et perfekt projekt. Både for sådan en som mig, som stadigvæk har nogle teknikker, jeg mangler at prøve af. Fordi hver del er strikket med en forskellig strikketeknik. Der er hulmønstre, der er strukturmønstre, der er patentstrik, der er vævestrik, der er i-cord-kant, der er stjernemønstre. Der er alle mulige forskellige teknikker. Og dels så gjorde det også, at det var mægtigt sjovt at lave. Men jeg sad også sådan og tænkte på, da jeg lavede det, at hvis man er nybegynder ude i strik, så er det faktisk et helt perfekt projekt, fordi man får lov til at prøve de her forskellige teknikker af. Og alle teknikkerne er i øvrigt beskrevet virkelig, virkelig godt af Annette Danielsen inde i opskriften. Så selvom man ikke har prøvet de her teknikker før, så kan man altså sagtens være med. Jeg synes, det var sjovt at strikke, og jeg synes, det var rigtig sjovt at få min rester brugt på noget, som jeg rent faktisk synes er et lækkert produkt. Nu kan jeg lige prøve at tage det på. Det er sådan cirka størrelsen på det. Nu er det ikke et tørklæde, jeg vil få noget ud af nu, fordi sommeren forhåbentlig står lige for døren. Men til efteråret, der skulle det da meget gerne være en, som der vil komme til at hænge på mig. En anden ting, jeg synes, der var lidt sjovt, det var, at det her håndfarvede garn, som jeg havde en rest af, det er her i tørklædet strikket alene, så det vil sige uden en følgetråd. Jeg havde tidligere brugt det til et andet tørklæde, hvor at det var strikket sammen med, nu skal jeg lige, de ligger faktisk lige ved siden af hinanden her, hvor den basefarvede og den håndfarvede rosa her var strikket sammen. Og jeg synes, det var ret interessant at se forskellen i farven på især det håndfarvede,
hvor klar farven bliver, når man strikker den alene, i forhold til, når man smider en følgetråd med. Og det er der overhovedet ikke noget underligt i, men det er alligevel, at når man sidder med det i hænderne, så er det sjovt, og så er det ret sjovt at se. Jeg skulle måske lige sige, at det tørklæde her, som garnet var købt til, det er et Vesterhavssjal, der er designet af Liselotte Veller, som jeg strikkede. Jeg har vist det før. Jeg strikkede det her i vinter en gang, eller i efteråret en gang. Og det har jeg også brugt utrolig meget. Det er skønt strikketøj og et skønt sjal, der kommer ud af det. Det sidste... Nej, det er overhovedet ikke det sidste. Jeg har to ting mere, jeg vil vise. En anden ting, der rører pindene. Det var det, jeg vil sige. En anden ting, der rører pindene de sidste 14 dage. Det er min Magnolia cardigan af Camilla Vade. Magnolia cardiganen startede sit liv, eller garnet startede sit liv som noget helt andet. Jeg havde købt det til et andet projekt, der ikke rigtig fungerede, ikke rigtig ville, som jeg ville. Så det røg op og blev så til den her cardigan i stedet for. Garnet passede ikke helt i forhold til opskriften, fordi garnet er noget tyndere. I originalopskriften er tråden strikket af, jeg tror det er en merino håndfarvet med noget mohair følgetråd. Den er i hvert fald strikket på en pind nummer 6. For at få det til at passe, skal jeg ned på en pind nummer 5. Og i bredden passede strikkefastheden fint, men i højden passede den ikke helt så fint, fordi mit blev ikke så langt, som det skulle. Og det betød så, at forneden har jeg så forlænget modellen temmelig meget i ribben, for at få den længde, som jeg har brug for at den blev lang nok. Og jeg har så gjort det samme også i ærmerne. På opskriften er der 3/4 ærmer. Jeg er ikke helt vild med 3/4 ærmer, det er ikke noget, jeg er så god til at gå med. Så der har jeg også forlænget både det almindelige glatstrikkede stykke på ærmet, men jeg har også lavet en mere langstrakt drejet rib forneden, for at få ligesom looket til at passe med kroppen. Jeg synes, den er blevet rigtig fin. Jeg har valgt nogle knapper, som er sådan nogle kokosnødeknapper, hedder de vist. Som jeg synes passer rigtig godt til. Jeg kan godt lide det der lidt naturlige look. Jeg sat lidt færre knapper i, eller lavet lidt færre knaphuller, end der er i opskriften. I opskriften er der 10, så de sidder temmelig tæt nedad. Og der valgte jeg altså at lave lidt færre. Jeg synes, det sidder lige rigeligt tæt for min smag. Selve mønstret, jamen det er, altså det er et virkelig kønt mønster, hun har lavet. Kan jeg lige prøve, hvis I kan se det her. Det er et rigtig, rigtig fint hulmønster, som jeg tror kommer til at gøre sig rigtig fint, når man måske har en hvid top indenunder. Så jeg synes, den er gået hen og blevet rigtig god. Den er blevet vasket, og det går fint på uldprogram i vaskemaskinen. Ingen problemer. Så det er et garn efter mit hoved. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt, det er et chunky wool over for garnudsalg. Og ja, det var fint at strikke i. Jeg har, som jeg nævnte i starten, jeg har en del af det til over stadigvæk. Og jeg tror, at jeg skal have strikket måske en vest eller noget. Det kan da nok godt blive ud af resterne. Jeg fik temmelig meget til overs. Jeg tror, jeg har måske 6 nøgler til overs. Jeg ved ikke rigtigt. Altså nu var garnet jo selvfølgelig købt til en anden opskrift. Og normalt regner jeg det ud på løbelængde og sådan noget. Og så måske køber et enkelt nøgle ekstra. Men det er vældig meget, jeg har til overs. Så om jeg har regnet forkert, eller bare har ville dække mig selv ind virkelig meget. Det skal jeg ikke helt kunne sige. Jeg har nok regnet forkert. Men i hvert fald har jeg ret meget til års, så der ligger et enkelt resteprojekt mere at vente. Men det bliver ikke lige nu. Nu har jeg strikket mørkebrun nok. Rent faktisk er der sket det i mellemtiden også med den her trøje, at min søster, hun vil også have en. Og min søster og jeg, vi deler samtidig, eller vi swapper samtidig projekter, fordi hun er en meget dygtig hækler. Jeg kan ikke hækle. Hun strikker ikke. Så en gang imellem hækler hun noget til mig, og jeg strikker noget til hende. Så det, der skal på pindene inden alt for længe, det bliver simpelthen en til af dem her, men i en anden farve.
Så mere om det i et senere afsnit. Men min er i hvert fald blevet færdig. En lille ting, som der er på pindene i øjeblikket, og det er virkelig en meget lille ting. Det er det sidste af mine reste projekter i et stykke tid. Indtil måske jeg går i gang med Vesten. Fordi nu har jeg været i gang med reste projekter, synes jeg virkelig længe. Og nu trænger jeg til at gå i gang med noget, der er et nyt projekt. Nyt, spændende, lækkert. Ja, dejligt projekt at gå i gang med. Så det sidste af mine reste projekter, det er lige her. Og det er et par strømper. Og ved I hvad? De vinder ikke prisen for hverken skønhed, fantastisk opskrift eller noget som helst andet. Men de vinder prisen på at have fået brugt nogle af de sidste strømperester, eller rester af strømpegarn, jeg havde liggende. Så det er nok mere funktion, end det er skønhed i selve resultatet. De er strikket, ja, i ganske almindelig rib med en kilehæl, så der er ikke noget som helst, ja, fancy på modellen som sådan. Selve garnet, der har det røde, det har haft et tidligere liv som, eller rettere sagt, det er resterne fra nogle julesokker, jeg lavede til jul, hvor at det blev brugt i hælen, og det blev brugt i tåen. Og så var der så et halvt nøgle tilbage, cirka. Det lys her, det er det sidste af mit håndfarvede fra faktisk den bluse for dem af jer, der så med sidste gang. Den kortærmede bluse, jeg havde på, som var med det her over fra Black Elephant. Der bliver også højst, tror jeg, 4 meter garn tilbage, når de her strømper de er færdige. Og det orange laksefarvede, det er, jamen, det var noget, jeg havde fået i fødselsdagsgave, som allerede var blevet til et par fine strømper, men der lå så næsten et helt nøgle tilbage. Om der er nok af det laksefarvede til rent faktisk også at få lavet tåen på sok nummer 2, det kunne jeg altså godt være lidt i tvivl om. Hvis jeg ikke kan lave den, jamen, så bliver den måske rød, hvem ved. Det er som sagt, det er hyggesokker. Det er ikke nogen, der skal vinde en pris for skønhed, det her. Men jeg vil sige, at når de så er lavet, så tror jeg nok, at de næste strømper, jeg skal lave, det skal måske være nogen, der er lidt mere inspireret af nogle af alle de flotte, flotte strømper, som jeg ser over på Jaff Loves kanal. De er jo helt fantastiske. Ja. Og det tror jeg altså, jeg bliver nødt til at kaste mig ud i, fordi nu har jeg strikket sådan lidt halvkedelige strømper længe nok. Så nu bliver mine reste strømper i hvert fald færdige. Jeg er kommet så langt her på sok nummer 2, så den er der på vej. Jeg strikker som regel altid på strømpepinden. Det har jeg det egentlig bedst med. Jeg strikker på sådan nogle, jeg tror de hedder Cubic fra Knitpro i træ. Og jeg må indrømme, at jeg er rigtig, rigtig glad for de her Cubic-pinde. Jeg synes, de er utrolig behagelige at strikke på. Det er selvfølgelig måske en vanesag, men jeg er personligt meget, meget glad for dem. Det ligger godt, og pinde, altså de glider lige tilpas, men det er ikke for meget, så de glider af, hvis der kun sidder et par masker på. Så jeg vil sige, jeg kan klart anbefale dem. Jeg er glad for dem. Det var det, der var på pindene. Jeg har ikke nogen UFO'er liggende. De er blevet udryddet sammen med, ja, i takt med, at også mine rester er blevet udryddet. Så faktisk så har jeg sådan en... Jeg føler næsten, at jeg kan begynde min strikkekur fra starten af på en frisk igen. Og det er faktisk en rigtig, rigtig dejlig fornemmelse. Det, som jeg har på vej på mine pinde, som forhåbentlig kommer i gang i løbet af de næste par uger, det er endnu sjæl. Jeg er
rigtig glad for sjaler. Jeg bruger dem i et væk. Jeg bruger dem hele tiden stort set. Som tørklæder. Ikke som sjaler typisk, men jeg bruger dem som tørklæder. Og jeg havde set inde på Instagram, og som vi nok alle sammen kan være enige om, så er Instagram jo et farligt, farligt sted for os strikkere. For vi bliver så fristet til en masse produkter og en masse opskrifter. Men en ting er at blive fristet, en anden ting er jo også, at det er mega inspirerende. Jeg synes, Instagram er fantastisk som inspirationskilde. En af de ting, nu strækker jeg mig lige lidt, jeg så derinde for ikke så lang tid siden, det var jeg tror faktisk, det er en ny farve, som Painters Yarn over i Ry havde lavet, som hed Bird Eggs. Simpelthen fugleæg. Og jeg synes bare, det var så ekstremt flot, altså. Og det skal lige siges, det her det er overhovedet ikke nogen betalt reklame eller noget. Det er simpelthen fordi, at jeg synes bare, det er så flot. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har købt 100 gram af den, og så har jeg købt 100 gram af den tilsvarende i en ufarvet natur. Og det, som de skal blive til, det er det sjal, som I ser her. Jeg smider lige et billede op. Det sjal, der hedder et Solidargo-sjal. Og jeg synes bare, det er så flot. Det er designet af Jane Balle, som har Mindful Making, hvor hun sender over fra Australien. Men hun er dansker, så opskriften er også på dansk. Og jeg synes bare, at det var så fint. Og min tanke var, at jeg ville lave sandsynligvis mønsterrapporterne i den lyse og glat rapporterne i det her fugleæg. Det er muligt, når jeg kommer i gang med den, at det bliver omvendt. Det afhænger lige af, hvordan det tager sig ud, når det strikker op. Men jeg tror, det kan blive rigtig, rigtig flot. Så vidt jeg husker, så er sjalet strikket originalt på en pind nummer 4. Jeg må så ned på en 3,5, fordi det er lidt tyndere, det garn, jeg har købt her. Så det er da også muligt, at sjalet bliver en lille smule mindre, end det er i opskriften. Men det er jo det dejlige ved sjaler, at der kommer størrelsen sig. Altså bare ikke så noget, om de er... Ja, om vingefanget er 1,5 meter, eller det er 1,30 meter. Det er lidt lige meget. Det kommer så ikke så noget. Men jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang. Og jeg glæder mig sådan til at komme i gang og få noget nyt i fingrene, som ikke, hvor jeg ikke har den følelse af, det her det er altså bare rester, der skal bruges. Det glæder jeg mig rigtig meget til. En anden ting, som jeg har lidt i tankerne, at der skal på pindene, det er endnu en kortærmet af en eller anden afart. Jeg er rigtig glad for at gå i de her kortærmede strikbluser, faktisk hele året rundt, men selvfølgelig specielt om sommeren. Og jeg har lidt en plan om, at jeg måske skal have fat i noget coast over fra Holstgarn. Jeg har først strikket deres kvaliteter, og jeg kan rigtig godt lide dem, fordi de har kæmpe farveudvalg også. Men jeg ved ikke rigtig, hvad for en kortærme det skal være endnu. Hvis en af jer har en god idé, så smid det endelig ned i kommentarfeltet. Jeg har kigget blandt andet på den, der hedder Crossover Tee fra 50 Fabulous. Jeg har kigget på Marley Teen over for Birk og Berg. Jamen, jeg har kigget på ret mange faktisk. Jeg er ikke helt bestemt på, hvad det skal være for en. Det, jeg ville sige for mit kamera, det lige slog fra, det var, at jeg har ikke helt bestemt mig, hvad det skal være for en endnu. Men hvis du har en god idé, eller en favorit kortærmet opskrift, så sæt endelig noget inspiration min vej ned i kommentarfeltet. Det var det for det kreative input for mig i dag. Hvis du har hængt på så længe, så skal du have tusind tak. Det har været virkelig hyggeligt. Som sagt, god strikkekarma kan man aldrig få for meget af. Og jeg nyder selv at se rigtig mange forskellige, både danske og udenlandske strikkepodcaster. Og synes, det er hyggeligt at følge med i andre strikkeliv. Og jeg bliver selv vildt inspireret af det. Så i hvert fald tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du har lyst til at søge med igen om 14 dage. Du kan som sagt følge mig ind på Instagram også på hverdagsro.strik. Og ellers håber jeg, at vi ses en anden gang. Til dig, der har lyst til at følge med og høre lidt om ellers, hvad der sker hjemme i
hjemme i det liv, der er uden for strikkekurven, så vil jeg også lige bruge bare lige et par minutter på det. Uden for strikkekurven, jamen der er der sket det, at jeg er nu blevet vaccineret for første gang med min coronavaccine. Og om 6 uger har jeg den næste, så jeg er fuldt vaccineret. Det må jeg nok sige. Det synes jeg faktisk har været rigtig dejligt. Det har vi ventet på rigtig længe. Jeg synes, det bliver dejligt, når det er sådan, at det hele bliver lidt lettere, og man ikke skal testes i tide og i utide for at kunne gøre nogle ting. Så jeg håber, at du også er ved at være så langt. Det bliver i hvert fald dejligt for os alle sammen, når verden rigtig for alvor åbner op igen. Herhjemme, som jeg fortalte sidste gang, så er det lykkedes at få de første spæde skridt taget til at få vores drivhus oppet en lille smule, så man kan få nogle møbler derud og sidde og hygge derude. Vi fik lagt fliser derude i weekenden, og jeg har fået sat en stol derud. Men jeg vil ikke vise billeder af det nu, for jeg mangler simpelthen at få nogle planter derud. Der er gabende tomt på plantefronten ud over 2 tomatplanter og 2 agurker. Så det ser rimelig kedeligt ud. Jeg har krukkerne. Jeg har modet på at få planterne derud. Jeg skal bare lige have dem købt. Så når det bliver gjort, så vil jeg meget gerne vise noget ud fra vores... Jeg vil ikke sige nyrenoverede, for det er det overhovedet ikke. For vores gamle drivhus, som forhåbentlig bliver et sted, hvor her i sommer, at man kan sidde uden, når det ikke lige helt er værd til at sidde uden. Tusind tak, fordi at du så med. Det har været rigtig hyggeligt. Og jeg håber, vi ses igen om 14 dage.